Velkommen til Hvide Sande. Nu er der måger herude. Men her ligger Duen, det skib vi skal bruge som caféskib nede i Aarhus. Eller over i Aarhus, når man er her. Kan man se, så ligger hun lige nu ved et meget støjende værftsområde. Men om måneds tid eller halvanden, så ligger hun i Aarhus. Det skal være caféskib for søfolk. Krydserskibene, der kan kommer i stor stil til Aarhus Havn. Der ser jeg agterdækket. Her regner med, at der sidder en del søfolk. Og så skal der også sidde nogen heroppe ovenpå. Der er også plads. Og helt ude foran. Der kan faktisk også sidde nu deroppe sammen med andre spillet. Men nu synes jeg, I skal komme med og se den indenfor. Velkommen ombord. Så står vi på dækket. Og her ser vi en i mellemgangen. Men jeg synes, vi skal starte med at gå rundt på agterdækket her. Dannebrog er lige blevet udskiftet til et flot nyt. Så er vi klar. Så kan vi ellers gå ned langs med her. Kigge ned i maskinrummet. Bare roligt. Vi skal nok komme ned lige om lidt til dem, der interesserer sig for det. Men ellers så går vi op her og starter op i styrehuset. Inden det, så kan vi lige kigge ned på fordækket. Det er så herude, vi tænker, at der skal stå et bord, en havest eller dækstue. Men ellers, så har jeg her alle de nye fine sager. Vi har faktisk fået en ny maskine i, og her kan man så styre den og starte den. Det skal vi ikke endnu, det skal vi nok lige om lidt. Og ellers, det er sådan set styrehuset det her. Så vil vi gå ned i noget, der hedder bestiklokalet. Bestiklokalet, det her nede, man tog bestik af søkort. Det lå på det bord her. Nu ligger der en masse mapper lige nu. Men der lå der søkort i gamle dage. Så kunne der sove et par mand herinde. Men ellers så går vi ned i mellemgangen nu, den som vi kiggede ind i før. Her kan vi se toilettet, rustfri stål. Og der var maskinrummet ned igen, men inden så lige skal se med her. Nu går man ned under dæksniveau. Og ned i messen, som det hedder. Det er opholdsrummet på skib. Der er hyggelige korøjer ud her. Lille fladskærms-tv. Så er der en forkehytte herude. Kommer udmærket til samtalerum eller et eller andet. Det er faktisk 4 køjer her. Det er lidt mørkt herude, men det er faktisk meget hyggeligt, når man lige får vende sig til mørket. Men ja, og så er der også en kabys herinde. Den bliver ryddet op til lejligheden, men ellers så ja, det er det mest nødvendigt. Men så går vi ned i maskinrummet. Der er kommet en ny maskininstallation i Volvo Penta. Og vi skal næsten have den væk. Den har godt af rørselift, den har nok vinde. Og vi kan se her. En dejlig 6-cylinder, en med 500 heste. 2 turboer, så vidt jeg husker. Skal lige have tænkt for noget strøm til den. Det gør man her. Så kan man nemlig starte den op i styrehuset bagefter. Her har vi en almindelig oliefyr. Ellers så er det sådan set maskinen der. Så kan vi gå op. Jeg ved, at bundhanerne er åbne for kølevand, der skal ind. Og hanerne for bord, de sidder herovre under sted. Det er også fint, så de er åbne. Nu skal vi op og lave noget larm. Nogen vil også sige musik. Det er nok mere tendens til at sige. Lad os se. Så har vi nøglen her. Der kommer der gang i en, så skal den lige køre sådan en cyklus der. Så er vi sådan til at starte. Tjekker lige, at det hele står i neutral, så ikke begynder at sejle. Så er der gang i den. Går vi lige ud og ser, om der er noget kølevand. Det er så en god ting, så ved man, at motoren bliver kølet. Det er sådan, at den suger vand ind ned under bunden af sted. Så kører den det igennem en vekselvarmer, som så køler noget ferskvand ned derinde i maskinen. Så kan vi se, der kommer masser af vand ud. Så det er ligesom det skal være. Så Duen her, skibet hedder, er klar til at sejle til Aarhus en gang i slutningen af maj. Så det er jo lige snart. Vi har brug for en masse frivillige til at bemande skibet. Vi kan lave den her caféskib i Aarhus Havn for søfolk på krydserskibene. Det er simpelthen brug for folk til. Lige nu der har vi omtrent halvdelen af dem, vi skal bruge. Så der er plads til en 10-12 stykker mere. Så hvis du har lyst, så kan du komme med og tage en tørn. Det var sådan set det. Det er hyggeligt.